talrigt et fremmøde, det er lige det, vi kan være her. Der kommer en til nu, og, men det skal jo det skal gå med at være her, så kan klapstolen mere der. Velkommen til sidste gang, sidste lørdag, der havde jeg et langvarigt oplæg om, om så, hvor jeg prøvede at etablere, vil sige, nogle filosofiske forudsætninger for overhovedet at kunne tale om tro. Og det blev på en måde lidt anderledes, end jeg havde lovet, fordi det blev meget langvarigt. En time og et minut, ved jeg nøjagtigt, fordi jeg har set på Jakobs optagelse af det. Og det, jeg egentlig havde forskikket, det var jo relativt korte oplæg, og med relativt korte oplæg, der mener jeg sådan noget i retning af 20 minutter eller en halv time. Og så, at vi kan samtale, at der forhåbentlig i oplægget er blevet givet grundlag for samtale. Og det, jeg har bedt om til i dag, det var jo indledningsvis, at man orienterede sig, at man læste bogen her fra side 33 og så frem til en med 52 med. Altså fra det afsnit, der begynder med den ortodokse kristne tro, og altså ikke fra begyndelsen af bogen, for den er komponeret, skal sige, lidt anderledes. Ja. Jeg tror, jeg skal prøve at gøre det kort. Kristi opstandelse, det er troens omdrejningspunkt og fundament. Kristus har besejret døden og opstandelsen, som jo er det første kapitel, egentlig kapitel i bogen her, som vi altså ikke har megabit om at læse. Opstandelsen er klangbunden. Klangbunden for hele kirkens teologi, og jo først og fremmest for kirkens kristologi, forståelsen af, hvem Kristus er. Vi baserer vores tro, den kristne tro, den ortodokse kristne tro, på åbenbaringen, mere specifikt på Guds åbenbaring i Jesus Kristus. Kristi guddommelige væsen og myndighed er troens grundvold, og Kristus udgør dermed kilden til al kristen tro og lære. Det er derfor, at evangelisten Johannes i sin prolog skriver, ordet blev kød og tog bolig blandt os. Vi så hans herlighed, en herlighed, som den enbårne søn har den fra faderen, fuld af nåde og sandhed. Åbenbaringen består altså i selve det, og det skal vi hæfte os ved, i selve det forhold, at Gud søn bliver menneske. Den åbenbaring består i, at Gud inkarneres i kød og blod. Og i det lys må vi, som nævnt, forstå alt det øvrige, som udgør det kristne vidnesbyrd. Det er vigtigt, at vi holder os for øje og forstår, at ikke alene forkynder Jesus og sandheden og viser os lyset. Det gør han også. Men ikke alene det. Han er sandheden. Det er jo noget vanskeligt at forholde sig til. Det der er den person er sandheden. Kristus er sandheden og vejen. Og livet, det er basis for den ortodokse kristne tro. Og den næste, det er af følgende, så at sige, eller i hvert fald tidsmæssigt efterfølgende basis, ja, det er udsendelsen af den hellige ånd. Kristus, Jesus siger selv til apostlene, sandhedens ånd, som udgår fra faderen, så han skal vidne om mig, men også I skal være vidner, for I har været med mig fra begyndelsen, og lidt senere, han så på dem, han åndede på dem, og siger til dem, modtag Guds hellige ånd. Så det er det næste, kan vi sige, trin på, hvad der er grundlaget for kirkens tro og kirkens dogmatiske, om man vil, det er sådan det kedelige ord, som mange vi er tilbage for, men kirkens trosmæssige formuleringer, det er, Gud er blevet menneske i Kristus. Kristus selv giver Helligånden til apostlene, sådan så alle dogmatiske udsagn fra kirken har den samme overskrift, som vi læser i apostlenes gerninger fra det første apostelmøde i Jerusalem, hvor det hedder, vi og Helligånden har besluttet.
Og på den basis er også trosbekendelsen, den nikeno-konstantinopolitanske, som det hedder med sådan et spiritusprøveagtigt navn, den nikeno-konstantinopolitanske trosbekendelse, på den basis er også den formuleret, den er blevet til i det 4. århundrede, i alt væsentligt i hvert fald, der var visse justeringer i århundrederne derefter, men i alt væsentligt blev det til i det 4. århundrede, på de to første, de såkaldte økumeniske konciler, og henholdsvis 325 og 381. Og bekendelsen, den forudsætter jeg bekendt. Jeg fra, at I kender rådgivende af bekendelsen. De er jer, som plejer at komme her. Det er jo ikke alle i dag, men altså, de er jer, som plejer at komme til gudstjenesten. I hører den jo søndag efter søndag efter søndag, hver gang vi fejrer den hellige liturgi. Hører I den, I kender konstantinopolitanske trosbekendelse. I andre, som måske ikke kender den helt så godt, må orientere jer i bogen, eller også må I begynde at komme til gudstjeneste og høre den der. Vi begynder med, og i dag og næste gang, måske også en gang til, der skal vi gå ind i og prøve at folde lidt ud elementerne i tur og orden fra trosbekendelsen, trossymbolet. Og det begynder med, før vi nu går ind i, hvad der står, det begynder med to ord, nemlig jeg tror. Jeg tror. Den er i modsætning til så mange andre tekster, i ental, første person, ental, jeg tror, og det er den jo af historiske grunde, fordi det oprindeligt, trosbekendelser oprindeligt har været dåbsbekendelser, bekendelser som enkeltpersoner måtte fremsige i forbindelse med deres dåb. Men det begynder med disse ord. Jeg tror. Og det er vigtigt, at vi forsøger at få en forståelse af, hvad det er i sig selv. Jeg tror. Hvad er det, jeg tror? Tro. Det er det kristne livs vilkår. Tro er fundamentet for alt kristent liv. Vi har et tidligere og det senere eksempel på det. Abraham, hvis nogen af jer kan huske det fra 1. Mosebog kapitel 12. Abraham, som begiver sig i sin alderdom ud i fuldstændig ukendt land på Guds befaling på vej mod Kanaans land, som han får besked på, uden at ane, hvad der skal ske. Det er en troshandling. Det er fundamentet for hans videre liv. Det er et tidligt eksempel, et senere eksempel på overgangen mellem Gamle og Nye Testamente er jo Guds moder, Maria. Vi husker det, hvordan ærkeengel Gabriel kommer til Maria og siger, nu skal du høre, Gud har en særlig plan med dig, og Maria hun forstår ikke et ord af, hvad der foregår. Hun siger, hvordan skal det her dog gå til, og hvordan skulle jeg blive med barn, og jeg har ikke kendt nogen mand osv. I kender beretningen. Men hvor Maria alligevel ender med at sige ja til Guds engel, mig skal ikke efter dit ord, siger hun til Gabriel. Så altså, Abraham troede Herren, og Herren regnede ham det til retfærdighed, at han handlede på tro. Og det samme gælder Guds moder Maria, mig skal ikke efter dit ord, mig skal ikke efter Guds vilje, og lidt senere min sjæl højlover Herren. Og min ånd fryder sig over Gud, min frelser. To markante eksempler på dette, at vi handler i tro, og godtager og accepterer sig til os dette, at troen altså er vores, det kristne livs vilkår, det kristne livs fundament. Så i udgangspunktet, så kunne både Abraham og Maria have sagt, nej, det vil vi ikke. Og det kan vi også, hver enkelt af os, vælger i udgangspunktet via en række indviklede processer, som sikkert kan beskrives udmærket psykologisk og på anden måde. Det skal jeg ikke gå ind i, og heller ikke forstand på, men vi vælger, det er et valg, den eller hin tro, Guds tro eller tro på noget helt andet. På et tidspunkt, der støder man jævnt hen på en, skal vi sige, hoven repræsentant for
sådan en fundamentalistisk rationalitetstro, som vi var også lidt inde på det sidste gang, det kommer til at overlappe hinanden lidt her, som sagde noget i retning af, at jo, men Gud, det er, hvad vi gør ham til. Den kristne tro, sagde han, er nøjagtig sådan, som vi selv har formet den. Den kristne tros udgangspunkt, det er det stik modsatte. Videnskabstroen baserer sig altså på den antagelse, at vi mennesker har skabt Gud som en slags fantasivæsen i sådan et computerspil. Den kristne tro er lige omvendt, den hviler på den antagelse, at Gud er virkelig og har skabt os som lige så virkelige. Der kan ikke føres uigendriveligt bevis for nogle af de to positioner, og det er derfor, jeg siger, at vi er stillet over for et valg. Vi kan ikke bevise Guds eksistens, men alligevel så kan det måske undre, at der er så mange, der stiller sig tilfredse med den forklaring, at vores længsel efter Gud er vores hjertes evige række ud mod ham, at det skulle være sådan en funktion af sociale og psykologiske processer. Og det kan undre endnu mere, vi var også inde på det sidste lidt, det undrer endnu mere, når vi stiller os tilfredse med den type forklaring, som i kærligheden mellem mennesker alene formår at se en forklædt biologi, alene formår at se sådan hormonale processers bevægelser. Den længsel efter Gud, som bevæger os, den kærlighed, som vi erfarer og oplever i vores liv, dem tager vi. Ikke som et bevis, men som et tegn. Et tegn på, at Gud vil os noget og kalder på os. Og til det, til disse, der kunne nævnes flere, men lad os holde stop ved de to her, til det så kommer der utallige ydre tegn i verden omkring os. Hvis I ser i bogen her, et lille stykke fra salmernes bog, hvor det hedder, himlen forkynder Guds ære, velvingen kundgør hans hænders værk. Salmen etablerer altså en uløselig forbindelse mellem himmel og jord, og den gør himmelrummet med solen som centrum til et vidnesbyrd om Gud og hans herlighed. Det tager vi også som, ikke som et bevis, hele velordnetheden i universet, som vi lige så godt kunne fremtræde for os som fuldstændig kaotisk, tager vi ikke som et bevis, men som et tegn på Guds skabelse og Guds kærlighed. Så meget i første omgang hvordan vi kan nærme os det der med, hvad tro er. Vi kan også finde en bibelsk definition af, hvad tro er. I Hebræerbrevet, der hedder det, tro er fast tillid til det, man håber, overbevisning om ting, man ikke ser. Sådan hedder det i Hebræerbrevet kapitel 11. Det er en meget god og nyttig definition, for den fjerner troens afhængighed af sådan en positivistisk verdensopfattelse, hvor vi gør sandheden afhængig af, hvad vi kan måle og veje og sætte på skema. Og så for det andet, så giver den definition, vi tilskriver den Paulus, jeg ved godt, at i moderne bibelforskning, der er der en hel del tvivl om, og protestanterne de plejer at sige, at Paulus har ikke skrevet Hebræerbrevet, det har han måske heller ikke, men i ortodoks tradition er der ikke desto mindre, har altid været og er fortsat tradition for at tilskrive Hebræerbrevet til Paulus, selvom der måske er usikkerhed om, hvorvidt det er rigtigt, men det er til side. Paulus giver hans definition giver os en vigtig skelne mellem tro på og tillid til. Og vi har brug for begge dele. Jeg tror på et udsagn og en påstand om, at det jeg tror har et korrelat uden for mig selv. Og det er fuldstændig afgørende for den kristne. Tro er ikke udelukkende et resultat af mentale og psykologiske processer i den enkelte, sådan som vi hørte det påstået før. Heller ikke udelukkende et resultat, jeg siger ikke, at det ikke i en vis grad kan være det, men ikke udelukkende et resultat af miljøet, vi lever i. Vi baserer os på, det er grundlaget for, at vi overhovedet kan tale sammen om de ting, at Gud er til, uanset om jeg er til eller ej.
en norsk salmedigter, som jeg citerer i bogen her, som siger det her så udmærket. Peter Dass hedder han. Han var ganske vist protestant, men han siger, det er det alligevel udmærket. Han siger, Gud er Gud, om alle mand var døde. Vi tror altså, at Gud er til uafhængigt af os, mens det omvendte ikke er tilfældet. Og sådan tror vi, fordi vi har hørt om Gud, og den sky af vidner, som Paulus peger på. Jeg har i al beskedenhed foldet Paulus' definition lidt ud, for måske at gøre den mere forståelig og mere tilgængelig. Og så kommer den til at lyde sådan her. Tro i kristen forstand er et konkret liv i skæringspunktet mellem troen på, at den treenige Gud, Fader, Søn og Helligånd faktisk eksisterer uafhængigt af mig og som alt værens grund, og så tilliden til, at Gud både kender mig og vil mig det godt, tilliden til, at Gud elsker hvert menneske. Og det betyder jo, at det indebærer, at tro er altid personligt eksistentielt, hedder det, anlæggende. Og troens liv, den kristne troens liv, har som sit mål at lære Gud at kende. Og lære Gud at kende. Og det er jo det, der er sagt og gjort, som mange antagelig har erfaret. Det er ikke uden videre let. Og ofte så må vi indlede vores bekendtskab med Gud alene på længslen, og så indlede det med, at vi lader som om. Vi lader som om, vi kender Gud, fordi vi af hjertet ønsker at kunne træffe troens beslutning, men har vanskeligt ved det. Og det mærkelige er, at der er rigtig mange eksempler på, rigtig mange mennesker, der kan berette om, at til begyndelse så er det faktisk tilstrækkeligt at lade som om. Og så langsomt og umærkeligt, så kan det ske, at længsel og usikkerhed forvandles til nærhed og til grundfæstet tro. Når vi begynder at lade som om, når vi begynder at gøre som om vi troede, så efterligner vi jo allerede den mand, som nogle af jer måske husker fra Markus evangeliet. Der må vi jo forestille os i stor fortvivlelse, råber til Kristus, jeg tror. Hjælp min vantro. Altså det sammenstød mellem et inderligt hjertets ønske om at kunne tro, og så en evig kamp med troen, med at kunne det. Ja. Tro er, sagde jeg, et liv. Et personligt og eksistentielt anliggende, men et liv, og hvad betyder så det, at troen er et liv? Hvordan tager det personlige gudsforhold sig ud inden for kirkens rammer? I hvert fald er det vigtigt, at vi forstår, at vores tro er ikke blot og bare en antagelse, en privat antagelse, som vi har. Vi hører så tit, når man taler med mennesker om, hvorvidt de tror eller ikke tror, så hører man sådan svar i retning af, jo, men jeg tror, men jeg gør det på min helt egen måde, og jeg har ikke behov for at og komme ind i kirkelige rammer, end sige dogmatiske bindinger, som skræmmer mig bort. Og det kan der så komme hvad som helst ud af. Der går sikkert mange mennesker rundt og tror helt på deres egen måde, og har mere eller mindre sære forestillinger, men man gør måske ikke noget. I ortodoks kristen forstand, så er tro et liv. Det er, at de lader os døbe, eller bliver døbt som børn, der hvis vores forældre gør det. Det er også et liv, hvor vi anstrenger os for at være i lydighed og i bøn. Og det er et liv, hvor vi foretager os ganske bestemte ting. Dåben nævnte jeg. Skriftemål. Modtagelse af de hellige gaver af Herrens legeme og blod ved nadveren. Et liturgisk liv under ordnede rammer, sådan som kirkens tradition foreskriver det. Troen på Gud er altså ikke en, og skal ikke være, efter ortodoks opfattelse, skal ikke være en abstrakt, filosofisk, intellektuel konstruktion. Det skal være et liv i Kristus,
med Kristus i hans kirke. Og derfor er troen uadskillelig fra vedvarende bøn, uadskillelig fra de hellige mysterier, eller sakramenter, om man vil, som hører til kirkens liv. Og det er derfor, og med den, med det sidste udsagn, som kommer lige om lidt, så slutter jeg min betragtning om tro. Det er derfor, at apostlen Jakob skriver, vis mig din tro uden gerninger, så vil jeg gennem mine gerninger vise dig min tro. Så meget om fundamentet, så meget om tro. Og så lykkes det nu endelig at komme ind i selve teksten. Jeg tror, og så følger på én Gud, Faderen, den almægtige. Jeg tror på én Gud, Faderen, den almægtige. Kirkens grundlæggende tro, det er altså på én levende, almægtig Gud. Og det er en tro, som vi har overtaget fra den jødiske tradition. Der ser også på 5. Mosebog, der taler om, hvem Gud er, og taler om, hvordan vi som Guds folk skal forholde os. Og det er jo et langt stykke, men det centrale, det er det, som Kristus også citerer i Nye Testamentet. Du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte, af hele din sjæl, af hele dit sind og af al din styrke. Og Kristus tilføjer, det er også et citat fra et andet sted i Mosebøgerne, du skal elske din næste som dig. Så det er vores begyndelsespunkt for, hvad det betyder, at jeg tror på én Gud, Faderen, den almægtige. Så kan det være, at vi spørger, og det gør jeg i hvert fald her, at vi spørger, jamen, hvem er denne almægtige Gud? Hvem er Herren min Gud? Sådan spurgte det allerede Moses, og det må vi også nødvendigvis gøre. Moses, han møder jo, som nogen vil huske, Gud foran den brændende tornebusk. Og der giver Gud Moses den opgave at drage til Israels folk for at befri dem fra fangenskabet i Egypten. Og så er det, at Moses spørger, og det gør vi også. Han spørger sådan her. Når jeg kommer til israelitterne og siger til dem, at deres fædres Gud har sendt mig til dem, hvad skal jeg så svare dem, hvis de spørger om hans navn? Hvad skal jeg svare, hvis de spørger om hans navn? Og så svarer Gud Moses sådan her. Jeg er den, jeg er. Sådan skal du sige til israelitterne. Jeg er, har sendt mig til jer. Guds navn, som det fremgår her, det er jo en oversættelse af det hebraiske Jave, som netop har det betydningsindhold, jeg er den, jeg er, eller blot, jeg er. Vi taler også om den værende, eller om den, som er til, han, som er til, han, som eksisterer, for at nærme os en forståelse af, hvem Gud er, en forståelse af Guds navn. Og det er det grundlæggende og det eneste absolut nødvendige for os at vide og for Moses, at Gud er. Den, som Moses møder, det er den levende og sande Gud, han som er tro mod sit folk, Israel, og sætter os fri af fangenskab. Og det andet, som vi nødvendigvis må vide om Gud, det fremgår også i af Moses møde med Gud ved den brændende tornbusk. Det andet, vi nødvendigvis må vide, det er, at Gud er hellig. Hellig. Og derfor er det vanskeligt for os at tale om Gud, for han unddrager sig. Gud unddrager sig i sin hellighed enhver yderligere kvalifikation eller analyse med vores ord eller begreber. Gud er altid mere, end den menneskelige tanke kan fatte og udtrykke, lige meget hvor poetiske eller visionære eller logisk stringent eller hvad det måtte være, eller klarsynet vi kan svinge os op til at være. Og egentlig ikke Guds
navn, som vi lige nævnte, jeg er. Det navn, som Gud selv åbenbart Moses er dækkende. For når vi, om Gud siger, at han er, så er det ikke et er, der kan blive sammenlignet, eller vi kan sammenligne med den måde, på hvilken vi taler om alt andet, som er. Jeg ved godt, det er oppe i de højere luftlag, det her, men det er alligevel vigtigt at gøre sig tanker om det. Det er ikke et er, som kan sammenlignes med noget andet er. Gud eksisterer ikke på samme måde som skabelsen og alt, hvad skabelsen indeholder. Det er, der refererer til Gud. Det peger hinsides alt det skabe, alt det skabte. Det peger på alt værens grund. Det peger på alt skabningens udspring. I vores kirke, i Norsk Dorsk Kirke, så bliver vi jo hele tiden mindet om Guds enestående måde at være til på. Det gør vi hver gang, vi betragter ikon, som afbilder Kristus. Og i glorien omkring hans hoved, der finder man så godt som altid, nogle gange er der nogen, der har glemt det, men så godt som altid, den græske inskription, O Oren. O Oren, det betyder den værende. Altså netop ham, hvis navn lyder, jeg er den, som er. Og det er den personlige, guddommelige virkelighed, bagved den kendte virkelighed, som Johannes Chrysostomos udtrykker i sin ordning for liturgien, når han bruger de her ord. Det er værdigt og ret at tilbede dig, for du er uudsigelig, urensagelig og ubegribelig, Gud, evig og uforanderlig. Og det er denne almægtige og skabende Gud, som vi kender fra det gamle testament. Ligesom Israels folk kender vi ham, og dog kender vi ham ikke. For den afgørende egenskab ved den jeg er, som Moses møder, den Jahve, som Moses møder, det er jo, som jeg også sagde det lidt tidligere, han er den hellige. Og termen hellig peger på hans utilnærmelighed, på Guds utilnærmelighed. Gud er ham, som vi ikke kan nærme os på grund af hans hellighed. Det hedder i beretningen i anden Mosebog om Moses møde med Gud ved den brændende tornebusk sådan her. Gud sagde, du må ikke komme nærmere. Tag dine sandaler af, for det sted, du står på, er hellig jord. Der skjulte Moses sit ansigt, for han turde ikke se Gud. Og vi ville have været i samme situation som Moses, hvis det ikke havde været for Kristus. Havde det ikke været for Kristus, så ville vi fortsat have været på samme afstand af Abraham, Jakobs og Isaks Gud som Moses. Men ved Kristus, der kender vi den almægtige og den hellige som vor Gud og Fader. Og derfor hedder det jo i trosbekendelsen, som vi også hørte det, men måske lige sådan lidt hen over. Det hedder ikke blot, at jeg tror på en Gud, den almægtige. Det hedder, jeg tror på en Gud, Faderen, den almægtige. Kristus selv har nemlig lært os mennesker at henvende os til de himmelske herskares herre med ordene Fader vor. Kristus skulle altså kalde Gud for Fader, for Kristus er Faderens indborne søn. Og vi mennesker, vi kan ligeledes tiltage den allerhøjeste som Fader, for ved Kristus, og i Kristus har vi modtaget Guds Helligånd, og ved Helligånden bliver vi selv Guds børn. Og derfor er det, at apostel Paulus skal skrive i sit brev til Galaterne. Gud har sendt sin søns ånd i vores hjerter, og han råber, Abba, Fader. Den første artikel i trosbekendelsen nævner alene Gud, Faderen. Gud, Faderen. Men når der tales om Faderen, ja, så er Kristus jo allerede underforstået, men han endnu ikke har navn i første artikel. Underforstået som sønnen. Underforstået derfor også som vores grundlag for det kristne liv.
For det er alene gennem Kristus, at vi kan nærme os Gud, Fader, ved hans hellige ånd. Og der er vi bedre stillet end Moses, bedre stillet end de jødiske folk, som ikke kunne nærme sig Gud, fordi de endnu ikke kendte Kristus. Og hvis vi, for nu at afslutte den her del af en fremlæggelse, hvis vi af en eller anden grund indskrænkede os til kun at fremsige trosbekendelsen, der er der første artikel, så ville vi dermed også, om en indirekte, have bekendt troen på Kristus, i og med, at den første artikel hedder den almægtige Fader. Måske er det nok. Hvor lang tid er det gået? 20 minutter, det er måske mere. 30 minutter. Det er nok.